der piger fra 9 års alderen tænker på hver måned, hvad skal jeg gøre? Og at det her er deres problem. Det er ikke et samfundsproblem, det er ikke et familieproblem, det er deres problem. Det vi gør er jo så simpelt, at vi producerer genanvendelige menstruationsbind. Og de her genanvendelige menstruationsbind kan være med til, at piger kan være i skole, når de har deres menstruation. Så det er egentlig det, der er shifushi. Det, der sker ofte, er, at når piger får menstruation, som vi ofte gør en gang om måneden, hvor at de skal tænke på, hvad gør jeg, når jeg får menstruation, fordi deres forældre ikke har råd. Her må pigerne ligesom finde en anden løsning. Og det er, at de enten bruger gamle t-shirts, de bruger deres gamle skolebøger, hvor de folder dem og bruger det samme bind. Så bruger de små tamponer. Og det er ikke vores små tamponer, jeg snakker om, men de er små majse, hvor de popper dem op som tamponer for at holde menstruationen. Grunden til, at vi ligesom har valgt African Print, er fordi vi opdagede med de undersøgelser, vi lavede, at pigerne simpelthen ikke vil tørre deres bind, når de har haft den på. Der er så meget tabu og stigma omkring menstruation, så vi piger simpelthen ikke have, at man kunne se, at de havde menstruation. Så vi havde ligesom det her materiale på, hvor at de bare ligner et almindeligt stof. Lige nu foregår vores produktion i Kampala, og der har vi ansat ugandiske kvinder, som syr de her bind. Og vi vælger kvinder, der er sårbare. Vi vælger unge kvinder. Ofte kvinder, som er unge mødre. Eller kvinder, hvor at, der har ikke været penge derhjemme til, at de kunne tage en uddannelse. Og her ønsker vi simpelthen ligesom, at bidrage til, at de kan få en bedre livskvalitet. Men også ud over det, så ønsker vi også, at de kan sende deres børn i skole. Hvor de ikke har mulighed for sig selv at gå i skole. Hvis en pige misser 4 dage om måneden, hvis du ganger det op med 12 måneder, det er rigtig mange dage. Så at der er eksamen, og du har din menstruation, og du har ikke et bind eller nogle menstruationsprodukter, jamen så bliver du hjemme. Og i Uganda er det således, at hvis du ikke deltager i eksamenerne, så skal du faktisk tage helt om og om igen. For en ung pige, der har misset en eksamen eller 2, fordi du har menstruation. Altså, hvilken byrde bliver menstruation så ikke for dig? Ikke? Det, der også sker, er, at pigerne også dropper ud af skolen. Vi har haft tilfælde, hvor vi har set, at pigerne er blevet drillet så meget, for de har blødt igennem, at de ikke længere har lyst til at komme i skolen igen. My parents can't afford to get to pay for me, to give me those pads, to give me pads every month, every month. Every month to get that money for buying pads. It's very hard. It's the only place that a kid is going to actually understand what they are going through. A friend of mine told me because the pads were not enough, the parents bought pads, 1 packet for them. The only thing that she would do is to actually use tissue. Yet we all know that tissue is not good for her. It is really not good for a girl's health. Da jeg var i Kenya, så var der en ung pige, der sådan rækte hånden op, da vi havde de her workshops om menstrual hygiene. Og hun siger sådan, jeg vil bare gerne være en dreng. Altså, der er så meget, jeg skal tænke på. Og mine brødre leger bare og hygger sig. Og jeg skal bare tænke på det her hele tiden. Derfor synes jeg også, det er så vigtigt, at når vi ved, at uddannelse kan åbne døre op for så mange ting, at vi også støtter de her piger i at få den her uddannelse. Fuck, hvor jeg er heldig. Altså, fuck, hvor jeg er heldig, at jeg er jurist i dag. Og jeg har aldrig nogensinde misset en skoledag på grund af menstruation. Dit bind er et privilegium.
Altså det at have en pakke bind i sin taske er privilegium. Jeg elsker at være en kvinde. Jeg har elsket at være en ung pige. Og det skal vi kunne give til alle unge piger i verden. Altså, det skal ikke kun være, at nogle piger kan være på en kontinent, hvor det er rigtig fedt at være en pige.